Godmorgen. Endnu en morgen, hvor det er tid til lige at skærpe os op på oppe-teorien, og hvad det er, der er så vigtigt, at vi husker og skriver os bag øret og minder os selv om. Og oppe-teorien gør jo, at du bliver meget bedre til at styre dine tanker. Og det er ikke det samme som at kontrollere dine tanker. Du skal ikke kontrollere dem, fordi når man kontrollerer noget, så er det med magt og vold, og man moser sig igennem. Du skal lige så stille lære at navigere dine tanker, og det skal du bare øve dig i hver evig eneste dag. Prøv at jeg har lavet op i teorien, og jeg øver mig i det hver evig eneste dag. Der er stadigvæk dage, hvor det er vanvittigt svært for mig at lige få styret tankerne det rigtige sted hen. Men det jeg bare ved, det er, at mine tanker er en fantastisk tjener, men en farlig herre. Fordi når tankerne er her over mig, så fortæller de mig, at det er for dårligt, at jeg ikke har noget af det og det, eller jeg skal tage mig sammen, eller jeg er udenfor, eller der er nogen, der ikke vil mig godt, eller jeg er den uheldigste i hele verden. Det er, når tankerne er herre over mig. Når jeg styrer tankerne, så bliver jeg herre over dem. Og det vil sige, at jeg kan jo så styre, hvordan jeg skal have det. Når jeg har tanker, der er herre over mig, så er det ude af min kontrol, føles det som. Men det, der bare er i det, det er, at der er jo ikke noget, der dybest set er herre over dig. Du er bare inde i dit automatpilotmønster. Du er bare inde i de tanker, du er trænet i at tænke. Og så føles det som om, at det tager magten fra dig. Det har mindet mig selv om i dag, fordi det er så vigtigt for mig hver evig eneste dag, hver evig eneste morgen, dag ud af dagen, om det er søndag eller det er onsdag, så går jeg ind og arbejder med, hvor mine tanker er. Fordi jeg ved, det er så afgørende for, hvordan min dag bliver. Og min dag bliver dag for dag for dag for dag til mit liv. Så jeg har bare det her kæmpe ønske om at få skabt gode dage i stedet for dårlige dage. Og det gør jeg, når jeg har styr på, hvad det er, jeg føler. Og det kan jeg faktisk styre via mine tanker. Så det er den vej, det går. Det er det, oppe-teorien handler om. Og det har mindet mig selv om i det her morgenbus, som jeg har kaldt. Dine tanker er en fantastisk tjener, men en farlig herre. Læs det, bliv klogere på dig selv. Husk det, du godt ved i forvejen. Fordi rigtig meget af det her, det ved du godt. Jeg har bare lige skrevet det her til mig for at minde mig selv om det. Og det samme til dig. Så hvis du også lige bliver mindet om det, du egentlig godt ved, så er det jo kun godt for, at du kan få skabt lige præcis den her onsdag på din måde, så du får en god dag. Fordi når du får en god dag, så kan du nemlig være noget for dem, du er omkring. Det er ikke en skid egoistisk. Det er næstekærligt at stille sig et sted, hvor man har det godt med sig selv. Gå nu ud og tag en dejlig onsdag. Det vil jeg gøre, og jeg synes virkelig, du skal gøre alt, hvad du kan for at gøre dine tanker til en tjener i stedet for en herre. Du skal være herre over dem. De skal ikke være herre over dig. Det er dig, der bestemmer. Gå ud og gør det. Hej.